Kasper, nu tror jeg, du skal sove lidt, ikke? Godnat, min lille skat. Dagen er forbi nu, og natten kommer snart. Solen holder fri nu, og det er stjerneklart. Månemanden henter og tænder lygten sin. Eventyret venter i drømmen, som er din. Kasper og Sofie ses nok i drømmeland. Leger lykkelige, som bedste venner kan. Forstyrre dem skal ingen i denne stille nat. Flyv trygt på drømmevingen, godnat, sov sødt, min skat.